Velkommen til Beerstores fra Beerstore Brewhouse. Den video her, den handler om, hvor lang tid starsandet kan holde sig frisk, når det er blandet. Jeg har nemlig altid sådan en spand stående her med en 20-25 liter i, så jeg bare kan tappe af den. Jeg har altid den her spand stående, gasspand stående med en taphane på, hvor der stort set altid er en 20-25 liter i. Hvis der er mindre end 15, så hælder jeg noget nyt i. Nogle gange, cirka hver halve år, så skifter jeg den helt ud. Jeg har altid den her stående, fordi at i mit fadølsanlæg, der renser jeg bare lige hurtigt med starsand, lignende en gang om ugen. Når jeg skal brygge, eller når jeg skal rense et eller andet, eller når jeg skal fylde på fad eller på flaske, jamen, så er det nemt bare lige at tage noget starsand op i den her, putte kapsler i, putte ting i, der skal desinficeres. Jeg har altid starsand på spray, så jeg kan desinficere alle mulige mærkelige steder, hvis jeg lige skal skifte ball locks eller noget andet på min kæks. Så jeg bruger det virkelig ofte, og det er bare pain in the ass, undskyld mit sprog, og hele tiden skulle stå og blande det. Jeg har også sådan en her stående med starsand i, bare ready to go. Det er et af mine allerbedste brygtips. Og flere folk, der har kommenteret og skrevet til mig, at starsand kan kun skal bruges med det samme, og det kan kun holde 14 dage, nu siger det, at det kan holde en måned. Og jeg har haft det stående op til et halvt år. Den her, den er ved at være et halvt år gammel, den blanding her. Når jeg har brugt starsand for eksempel til at desinficere noget her, og det ikke er decideret beskidt, så hælder jeg det tilbage i. Hvis man søger det rundt på internettet, så vil man finde ud af, at starsand det skal have en pH-værdi omkring 3,5 for at være effektivt. Når jeg blander min starsand, så gør jeg det i den øvre ende af skalaen på vejledningen her. Og man kan jo se, den her, som er, jeg tror den er 5 måneder gammel måske, det passer meget godt med 5 måneder, så den blandet i marts måned, og det var der, jeg løb tør sidst, mener jeg. Men den er altså på 2,5 stadig, og jeg blander bare efter den øvre del af vejledningen her, og så runder jeg lige op, så den er måske en anelse kraftigere, end hvad den siger her på, men ikke ret meget. Så det kan altså godt holde sig, det kan holde sig rigtig længe, og hvis man bare lige en gang imellem måler pH-værdien, så er der absolut ingen fare for, at man bruger noget, der er for gammelt. Så det er altså et af mine absolut bedste brygtips. Det gør bare livet lettere at have sådan en spand stående, og det kan sagtens holde sig. Det var alt, hvad jeg vil sige. Har du spørgsmål, så stil gerne til mig. Hvis du vil se mere om, hvordan du kalibrerer og måler pH osv., så kan du kigge herover. Ellers så er det bare at have glædelig brygtid.